Give me a cut for it. Emil og jeg, vi drømte om det her. Som meget små knægte. Der var sgu ingen billet foran i køen. På nogen måde. Vi startede fra scratch. Vi startede i folkeskolen. Det startede med en italesættelse. Vi vil cykle jorden rundt. Vi blev revet til side af vores uddannelsesvejleder. Vi spurgte os, hvad vil I være, når I bliver voksen? Vi svarede flux i munden på hinanden. Vi vil gerne være globetrotter, eventyr. Vi vil gerne være fortællere. Der var et lys i mørket. Vigtigst af alt, igen, så hedder jeg Emil. Godmorgen, Grønland! Sikke en dejlig dag, det er i dag. Wup, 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 wup. Sikke en dejlig dag, det er i dag. Wup, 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 wup. Så kan jeg ligesom mærke det, så er der bare en gang for. Og så starter vi den lige op på en anden måde. Ja. I dag er den perfekte dag til at opnå mine mål. Lige præcis. Det er skide godt. Som Emil han siger, det var en lidt magisk start på dagen. Vi er lige kommet ud af teltet. Så kiggede solen frem lige heroppe over bjergene. Det er vigtigt at værdsætte det her, og det er det, jeg gør nu. Det er ikke uden last, fordi jeg er et kæmpe familiemenneske. Det fandt jeg ud af på min første jordomrejse, da Emil og jeg vi cyklede jorden rundt. Jeg troede ikke, jeg var et familiemenneske, men hold kæft, jeg holder af dem. Det er det der med, at det går først op for en, hvad det er, du har, når det er, du får tingene på afstand eller mister det. Jeg kan huske tidernes morgen i 2018, inden vi rejste afsted. Min mor, hun kunne slet ikke være sig selv. Hun var nervøs og forsvarsløs. Hun kunne ikke gøre noget. Jeg var jo over 18, og jeg havde besluttet, at jeg skulle afsted. Men det hun gjorde, det var selvfølgelig, hun fortalte mig som verdens bedste mor, hvor meget hun holdt af mig. Hun elskede mig. Jeg skulle passe på mig selv. Og så har hun været nede. Så har hun købt en skytsengel til mig, som hun gav mig. Lagde den i min hånd, sagde til mig, den her, den skal du bære hele vejen igennem. Hele vejen igennem din rejse. Og det tog jeg til mig. Den havde jeg med hele jorden rundt. Der står på bagsiden en skytsengel, som holder øje med og beskytter dig. Sådan vil jeg altid være der for dig. Min mor, hun sagde til mig her for 2 uger siden,
Niklas, kan du for fanden ikke til at få dig en familie, få dig nogle børn, få dig et almindeligt arbejde, som ikke skal rende og bekymre sig sådan om, hvad det næste det kunne blive? Og det er jo sådan, det er at være mor til sådan en som mig. Det har min far sgu lidt mere large. Gør det for helvede. Kom i gang, det kunne gå for langsomt. Kæft, du gør det godt! Det her, det er livet. For alt i verden, hold kæft, hvor er det smukt. Skal vi komme derud af? Yeah. Født! Få det fyldt på! Topper på toppen! Nu står der en nedstigning for døren. Tror du, det lader være? Nedstigninger. Det er faktisk en lille bitte smule værre end opadgående. Det er lige skidt. Yeah. Det er lige fedt. Ja, det er lige fedt. Jeg ved ikke, om I ser den lille plet, der ligger hernede. Der ligger en lille rød hytte. Der skal vi ned. Shit, man er lykkelig, men alligevel. Heldigvis, så har jeg haft ekstremt meget overskud i dag. Så jeg er helt deroppe. Niklas, han har faktisk ret meget overskud hver dag. Det er fandme imponerende. Jeg har en 200-300 bandeord til gode hernede af. Der er kun én ting. Der ikke fremskynder processen. Der ikke fremskynder vejen til målet. Og det er at lægge sig ned. Og begynder at tude nu. Jeg aner i bund og grund ikke, hvor fanden jeg er. Kan man se min pulk, der ligger nede i baggrunden? Jeg sidder sgu ikke. Fuck det. Det er lige godt. Hold nu hæft. Hvor er det fedt det her. Prøv at se det smil her. Endelig er jeg helt nede. Hold nu kæft. Det er fedt. Endelig at være nede. Det tog virkelig en krig. Hold kæft, hvor var det hårdt. Niklas kæmper derop. Han er fucking sej. Og jeg tror lige, vi når det til solnedgang. Hold kæft, mand. Vild dag. Sindssyg vild dag. Ej, ja. Nå ja. Men altså. Det var derfor, vi kom ud for fanden. For at blive vilde ting. Så er vi der. Mama! I made it! Sådan, mand. Kæft, hvor du sej, mand. I lige måde. Klokken den er 23.30, og vi har faktisk lige fået sat os til rette. Vi har lige fået sat telt op derude, for selvfølgelig skal vi sove i telt. Det er nogle af alle de små jagthytter, der er langs Arctic Circle Trail. Hytter, som alle jægerne kan bruge. Vi kan bruge dem. Der er et lille petroleumfyr i, så man kan få noget varme. Dog så har Emil og jeg besluttet os for, vi vil sove i telt alle dage. Det er en træningstur. Og ude på indlandsisen, der er der altså ikke de her hytter her. Men
Nu står den godt nok på afslapning. Min røv, den er ved at støje. Ja, det vil også sige både min røv, men jeg har også kunne mærke det en lille bitte smule i knæet i dag. Så er jeg blevet så øm på næsen, det er helt vildt. Hold da kæft, når man rører ved dem. Ja. Fuck, det gør næsten. Men skal vi ikke lige stikke hinanden sådan en... Åh, er du sindssyg, mand. Hold kæft, det har vi fortjent. Kæft, jeg knokler mig. Klokken 5, der kigger jeg inde på GPS'en. Siger sådan ikke, kraft dig med, det er fandme gået godt i dag, og jeg tror fandme, vi kommer frem klokken 6. Ja, lidt skulle vi vide, at det der står foran os, er måske ikke helt så let, som vi måske havde regnet med. Men vi nåede mål igen i dag. Og vi viste, at vi sagtens kunne være omstillingsparate. Det gjorde vi. At forventningerne var noget helt andet, men vi bliver for smidt noget helt andet i hovedet. Det tager vi sgu også med et smil. Det tager vi med strækt arm og får det bedste ud af det. Altså i det mindste, så var det ekstremt smukt. Ja. Hold kæft, hvor var det smukt dernede af. Altså, og udsigten, vi har lige herudover, altså ud til en frossen sø, ja, det er helt fantastisk. Det handler sgu om at se de små ting. Vi har snakket lidt om i forhold til at holde en hviledag i morgen. Både Emils ben er smadret, mine ben er smadret, Emils røv er smadret, min røv er smadret. Så egentlig, så for at være helt ærlig, så vil det fedeste være bare at fortsætte. Men vi bliver også nødt til at tænke langsigtet. Ja. Fordi hvis der sker et eller andet med vores muskler eller et eller andet uforudsigeligt, så er det fandme svært at blive hentet herude. Så vi er ved at være enige om, at vi holder en hviledag i morgen. Mm. Slik dig mig lige. Den bedste tovkonjak, som nogensinde har fået. Fuck, det sviger på læberne. Det er vildt. Og så brænder den hele vejen ned. Det er ligesom det skal være. Kæmpe godnat herfra. Kommer til at sove godt. Godnat. Godt kendt. Hold kæft. Vi har det godt. Og det har vi bare. Fandme godt klaret, Hove. Lige måde, brother. Godmorgen. Klokken den er... cirka 9. Jeg må hellere komme op. Jeg tror, jeg går ind og koger noget vand. Får en gang omgang kaffe. Lige vågner stille og roligt. Ej, hvor er det smukt, mand. Hold kæft, hvor er det smukt. Emil forhåbentlig snart ind, så skal han sætte mig og have en kop kæfte. Emil han ligger og sover nu. Klokken den er 9:47. Jeg kan godt lide at mærke efter. Jeg kan godt lide at reflektere over tingene. Jeg synes virkelig, det har været nogle stærke dage. Og nu tog jeg lige mig selv lige at bare sætte mig her. Tag min mobil. Hvor jeg bare skrev. Det skal lige siges, at i går aftes, der fik vi set nordlys for første gang. Fuck, det er smukt, mand. Men det var også bare
et vildt sanseindtryk. Jeg skrev: bjergtoppene kysser skyerne. De kæmpestore, magiske, nærmest almægtige. De er bjerge, og kun bjerge. Nogle er klædt i sne, og andre blotter deres klippevægge. Ingen træer. Bjergene føles samtidig levende. De passer på os. I al stillhed cykler vi over de sneklædte fjelle, frosne søer. Vi er små, meget små. Naturen er meget større og stærkere, end vi travle, forhastede, smarte mennesker, naive mennesker i det vestlige samfund. Vi bevæger os afsted med 3-5 km i timen på vores cykler. Vi slæber knap 70 kilo per mand på vores pulke. Vi lever instinktivt og skal blot tænke på at indtage noget energi, noget mad, så vi ikke styrter om. Vi er som myrerne i skovbunden. Lige så skrøbelige, men vi løfter i flok. Og det gør, at vi lærer hele vejen. Tænk, som man kan græde, fordi at man er fyldt med kærlighed, fyldt med indtryk, at man egentlig bare har det pissegodt. Nå, nu fik I så også lige set mig i min følelsers vold, men det er det, naturen den kan. Den kan bringe os tættere på os selv. Ja. Og det er oftest med en masse hulens mange følelser. Noget naturen også kan. Jeg lovede lige at give dig en ordentlig krammer. Det gjorde jeg så også lige, da du kom ind. Gjorde jeg ikke det? Jo, det gjorde det. Kræften, så er jeg gået 2 i dag. Du bliver beriget af krammer. Ja. Han skulle blive mere og mere skør herude. Det tror jeg sgu også, jeg er, for at være helt ærlig. Jeg har valgt at skære ind og lige at tage min temperatur. Så det kan være, at du vil vente herude. Ja, selvfølgelig. Hvad vil du tage temperaturen med? Du vil tage din kropstemperatur med det der termometer. Ja da. Ja, men det skal du da have lov til. Okay, venter du herude? Ja da. Emil! Har du taget din temperatur, eller hvad? Du skal til i gang nu? Ja. Okay. Vent lige. Ja, fordi jeg fryser. Jeg vil fandme gerne snart ind. Hvad? Hvad er din temperatur? Den er minus 20, men jeg mærkede intet. Du mærkede intet? Intet. Jeg mærkede intet. Det forstår jeg egentlig godt, du ikke mærkede, hvis du er minus 20 grader indvendigt. Jeg er kold i røven. Jeg mærkede intet.